Hej alle sammen, velkommen til den her video. Nu skal Malle og Sofia og jeg, vi skal lave pizza. Så følg med på den her video og se, hvad for en pizza vi laver. I kan jo selv få lov til at vælge, hvad I vil putte på jeres pizza. Spændende, hva'? Ja. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Nu skal I se, jeg har lagt... jeg har faktisk gjort tingene klar. De er herovre. Og hvad har vi her? Hvad har vi her, Sofia? Vi har dej. Ja, det er dejen. Vi snyder lidt, så vi har købt sådan en pizzadej. Det er sådan, vi faktisk tit gør det, og det er en rigtig nem måde at lave hjemmelavet pizza på. Hvad laver du? Ja, det er Carla, der drikker sit vand, hvis I kan høre et eller andet, der slupper i baggrunden. Nå, så har vi champignon. Ja. Det ved jeg, at Sanne rigtig godt kan lide, sammen med skinke her. En skinke og champignon pizza. Den kan du også godt lide, ikke Malle? Ja. Og med mig. Kan du også godt lide den? Det er rigtig ja. Jo, jeg kan, men pizza kan jeg godt. Og så har vi noget mere tilbehør her. Cocktailpølser. Og vi har pepperoni. Pepperoni. Og så har vi selvfølgelig, det skal der jo altid på pizza, tomatsovs. Og mozzarellaost. Mozzarella. Mozzarella. Så har I en idé om, hvad I skal have på jeres pizza? Ja. Ja? Må vi lave så helt egen? Altså, vi laver den der, og så deler vi den op i fire. Så du kan lave din del til... Nej, jeg kan lave en form. Og hvis vi kan spise mere pizza, så laver vi bare en til, for vi har købt... jeg har faktisk købt tre dej. Vil I vide, hvad min form skal være? Din form? Den skal være firkantet. Ja, fordi den er jo firkantet, ja, så det vil være smartest. Nå, lad mig høre. Hvad skal I have på jeres pizza? Ja, jeg skal i hvert fald... have dem der på. Champignon. Og så skal jeg også have det der på. Det er godt, nej. Og så skal jeg også have det der. Ja. Det der. Ja. Er det skinke og cocktailpølser? Nej, cocktailpølser. Skinke der. Okay. Så en skinke champignon pizza. Ja. Hvad med dig, Malle? Er det det samme, eller hvad? Ja. Yeah. Ja, det tænker jeg godt. Og I tager det og ved du hvad? Jeg tror... Hvis jeg må få lov til at lave Sannes, så tror jeg faktisk også, hun tager det samme. Well. Og for mit vedkommende... Du tager det hele. Skal jeg tage ind med det hele? Yeah. Ja. Ved du hvad, det er fristende. Det er fristende. Jeg tror faktisk, jeg tager ind med det hele. Ja. Yeah, det tror jeg gør. Nå, så vi skal til at have dejen ud på en plade. Så har jeg rullet dejen ud her på en plade. Så det er så dejligt nemt med sådan en færdig dej der. Og pigerne, de er i gang med at skære champignoner. Hey, hvor er det dejligt at få hjælp i køkkenet. Mm-hmm. Og ja, denne her, den rækker cirka til tre af den type pizzaer her. Så jeg hælder lige lidt over i en skål, og vil I så hjælpe mig med at putte det på pizzaen? Ja. Ja. Yeah. Hvad siger du, Sofia? Jeg tager en ordentlig klat på. Ja, det må du gerne gøre. Ja, okay. Det er måske lige voldsomt nok. Ja. Ved du hvad, du skal faktisk bruge det hele, jeg har... Det hele? Yes, det hele. Så hælder jeg bare lige det hele op. Ja, bare hælde det hele op der. Og så bare... Kan bare tage skålen og dyppe den? Jo, bare ud på midten der, og så tager du skeen og ligesom fordeler det helt ud til kanterne, ikke også? Fordi jo længere du kan få det ud til kanterne, jo mere spændende er det at spise kanterne også på pizzaen. Sådan her. Ja, det er så fint. Lidt... Nej, det går ikke noget. Hvor meget sådan, skal det ud? Bare sådan et jævnt, så det ligger jævnt på hele pladen, ikke? Det ser fint ud. Eller på pizzaen selvfølgelig, ikke på pladen. Nej, men det er til at se den plade lige nu i hvert fald. Ja, lige nu er det bare en plade, ja. Ja. Det ser godt ud, Sofia. Det er du god til. Hvad med dig? Er du færdig med champignonerne derovre? Jamen, hvor er det fint. Vil du være så tage spækbrættet over med champignonerne? Så kan du få lov til at putte champignoner på. Og jeg tænker, vi alle sammen alligevel skal have champignon der, ikke? Det er fint, Sofia, sådan der. Perfekt. Jeg skal lige lidt mere, Sofia. Det er perfekt. Så skal Malle lige til med champignons. Champignons? Ja. Så må du putte champignon på, Malle.
Okay, men skal vi ikke have ost på? Nej, osten skal til sidst. Vi slutter af med ost. Skal den? Ja. Der er denne gang, skal vi have meget ost. Det skal strække. Ja, det skal vi. Det skal nemlig strække. Det kan vi godt lide. Du fordeler bare alt det charmeon, du har, ud over pizzaen, for det skal vi have alle sammen. Ja. Og, Sofia, i mellemtiden, så kan du måske gå og tage noget skinke. Åbn skinken derovre. Ej, der er jeg bare god. Er du god? Du kan jo sagtens arbejde nede i pizzeriet, du, når du bliver ældre. Det kan du altså sagtens. Hvad nummer pizza er det her? Det er nummer 6. Det er nummer 69. Nå, okay. Det var et højt tal. Det er nummer 1. Nummer 1? Ja, jeg ved det ikke. Der skal åbne den hele. Ja, du åbner den hele, ja. Så? Yes. Skal jeg se, at Malle må drusse det her på? Eller? Ja, så kan du, ja. Okay. Ja, prøv lige at se, hvor du fordeler det bare sådan, så der er nok på, ikke? Vi skal alle sammen have skinke på. Ja, du må gerne drysse lidt mere ud, Sofia, ellers så kommer det til at tage lang tid. Så okay. Ja. Må jeg godt få tomatsovsen? Hvad? Jeg vil godt få tomatsovsen. Vil du gerne spise tomatsovsen? Ja. Ja, gør du det. Det smager godt. Jamen, så tager du tomatsovsen der. Du tager ikke med det. Sofia, tager du skinken over, så vi kan lige se den? Ja. Hmm? Nej, nej, ikke. Nej, nej. Altså, det var den der bøtte med... Ja, det er så fint. Ja, du behøver ikke stikke den helt op i kameraet. Det var bare... Kan du prøve at stille den, så vi kan se den? Så ikke du står om bagved og tager det ud. Ja, det er så fint. Eller jeg tror, du kommer til at bruge det hele alligevel. Så hæld du det bare ud. Okay. Ja, sådan fordel det lidt, ikke? Hov. Ja, det er fint her. Hov. Hov. Ingen grund til at sige hov. Hov. Hov, sådan der. Det er så... Det var at spise. Ja. Prøv at se, det der røg ud af pizzaen, kan du få det flyttet ind på pizzaen? Og så skal vi lige finde ud af, hvad skulle I have mere på? Nej, I skulle ikke have mere på, hvad? Jo, altså, I skal have ost. Ja, I skal have ost. Ja, så skal vi ikke mere. Nej, men jeg skal jo have... Jeg tager også pepperoni. Hvad og... er pepperoni på? Ja, det må du i hvert fald. Så jeg har fået hjørnet dernede? Ja. Yes. Det ser nemlig godt ud. Og hvad kan der være? En 4-5 stykker? Nej, det kan ikke. Men 6? Ja, der kan godt være 6. Det er så fint. Så. Så, nu er du altså gået lidt op i det andet hjørne der, men det er okay. Og så kommer Malle med cocktailpølser. Så. Ja, det er super duper. Jeg skal altså lige fingre. Ja, det er en god idé. Det har vi altså også gjort, inden vi gik i gang. Det skal man altid gøre, når man laver mad. Hallo? Er det den der? Ja, det er min der. Jeg er den eneste, der skal have pepperoni på, jo. Jeg tænker bare 4 styks pepperoni. Ej, undskyld. Ja, cocktailpølse. Ja, det er fint. Sådan der. Så gemmer vi bare resten. Ja, okay. Det blev virkelig fint fordelt. Det er en lang streg der. Nå, vi skal have noget ost på nu. Nå, du har noget mozzarella-ost der. Jeg tænker, vi bare bruger det hele. Okay. Ja, du hælder det bare, altså fordel det bare lige lidt, ikke? Sådan så, ja, det er fint. Så tager du bare, ja, det er præcis, det er sådan, man gør. Nemlig, ej, hvor jeg glæder mig, jeg bliver helt sulten. Ved du hvad? Det. Jeg tænder lige ovnen, imens du er i gang der, ikke? Tænder lige ovnen der, og tror, vi sætter den på 220 grader, sådan cirka der. Nej. Fordi så er ovnen klar til pizzaen lige om et øjeblik. Ej, bliver ikke helt sultne? Jo. Det gør jeg i hvert fald. Ja, jeg har lige en frokostpause. Har du frokostpause? Ja. Det er jo aftensmad. Så aftenpause. Aftenpause, okay. Nå, om 2 sekunder, så er ovnen varm, og så skal vi have pizzaen ind. Ja, Melle, så skal pizzaen ind. Skal jeg hjælpe dig? Okay, nu skal jeg hjælpe dig. Skal jeg bare sætte den? Ja, hvis du sætter den ind i midten. Ved du, jeg tager lige det der. Yes, sådan der. Så ind i midten. Det, ja, det er så fint der.
lidt af toast. Ja, det er nok, fordi vi lader toast sidste gang. Det er så fint. Og så lukker du den bare der. Bum. Og så er der pizza lige midt, Malin. Så har jeg taget pizzaen ud. Ja. Og den er herovre. Den ser lækker. Nå, hvad? Skal du have det hjørne dernede? Ja. Okay. Malin, hvad for en hjørne skal du have? Det kan du ikke bestemme dig? Ved du, jeg tror ikke, der er stor forskel. Men det er mit hjørne hernede i hvert fald. Mm. Så skulle vi ikke skære den ud og servere den? Og så er der aftensmad. Ej, hvor jeg glæder mig. Malin, skulle vi ikke sige tak, fordi I så med? Jo, tak fordi I så med på den her video, og jeg synes, det var sjovt at se, hvordan vi laver pizza. Og det er, jeg kan anbefale det, det er en meget, meget nem måde at lave pizza på, og købe sådan en færdig dej. Og der er faktisk også nogle deje, hvor at der er tomatsovs med, så, men ellers kan man bare købe en tomatsovs ved siden af, hvis ikke der er. Så, men tak fordi I så med. Hej hej. Hej hej.